Efter hvad der må betegnes som den varmeste sommer længe set, er der skruet op for temperaturen i den danske anden division. Og for skibonitternes vedkommende, så skete det på fornemmeste vis med en 3-1 sejr over FC Sydvest. I den første udgave af Close Up tager vi en snak med nogle af dem, som har arbejdet i maskinrummet op til sæsonen og fået startelveren på plads. Velkommen til Skive Close Up, det sprit nye TV-format, som er et medlem i familien til SIK-TV. Og velkommen til Spar Nord i hjertet af det skønne Skive, hvor vi sender første udgave. Op til den her sæson er det nok ikke gået ubemærket hen, at der har været voldsom aktivitet i både tilgang og afgang af spillere, når vi snakker SIK. Det sætter unægteligt nogle store krav til en bestemt funktion i klubben, nemlig sportschefen. Og i den anledning, der har jeg fået besøg af dig, Rasmus Brandhoff, sportschef i Skive IK, og dig, Jesper Larsen, som er sportschef i Viborg FF. Og er værd at benævne selvfølgelig også tidligere sportschef i SIK. Jeg vil jo gerne lige lægge ud med at spørge sådan en tur, hvor der er rimelig meget aktivitet på. Hvad stiller det her krav og tanker? Hvad gør man sig af tanker i sådan en situation? Jamen, altså, det har været et hektisk vindue, kan man sige. Og det første, man gør sig af tanker, det er jo at få sig et overblik over den trup, man har. Hvem er tilbage, og hvem har udløb på deres aftaler. Og så, når det er så hektisk, som det har været i det her vindue, så er det vigtigt at arbejde struktureret. Det vil sige, ligesom få sat, hvor vi godt besat hen, og hvor vi mindre godt besat hen. Men vinduet har også været en lille smule atypisk for os, i og med, at vi har haft, eller jeg har haft den tese, at det må være kvalitet frem for position den her gang. Det vil sige, at det kan godt være, at vi har en ekstra angriber, eller en ekstra midtbane, eller en ekstra forsvarsspiller, men så længe vi har kvalitet, så er jeg ret sikker på, at vi har en træner, som kan finde ud af at bruge de spillere, vi har. Dermed ikke sagt, at vi henter 10 angriber ind og ingen forsvarsspillere, men sådan generelt så har det været kvalitet frem for lige at skal være dobbeltdækket på alle pladser. Mm. Nu nævner du det lidt selv, det her med at prioritere i forhold til de pladser, hvor I vidste, at I ville komme til at se tynde ud. Hvor har fokus lagt henne sådan helt konkret? Jamen det har helt klart været på den centrale midtbane, hvor vi havde tre rigtig dygtige spillere i Mathias Pedersen, i Ayende Laval og Frederik Brandhoff, som vi vidste alle tre ville forlade os, eller vi havde en idé om, at de ville kigge andre steder hen. Så der har det været vigtigt for os at ligesom få hentet godt ind, også i og med, at det er en central position på et fodboldhold. Og Jesper Larsen, du har jo også prøvet det, at stå i en, på et tidspunkt i SIK-regi og skulle bygge et hold op. Hvad er det for nogle overvejelser? Hvilke overvejelser gjorde du dig i den lignende situation? Faktisk de samme overvejelser, som Rasmus han, har gjort. Det handler om at gå styrket ud af sådan en transfervindue. Nu må sige, for Skives vedkommende er det jo lidt atypisk, at de rykkede ned, og det gør jo, at formentlig økonomien er en lille smule anderledes. Men det er den samme opgave, man står ud fra, at man gerne vil stå stærkest muligt, når man er færdig med det her transfervindue. Hvis du kan prøve at nævne sådan en helt konkret situation, hvor at du skulle handle, har du så noget, du kan... Jamen jeg tænker altså meget af det foregår jo sådan lidt bag lukkede døre. Det vil ikke være helt fair at stå og referere til, men der findes rigtig mange sjove episoder. Man vil jo så gerne så tidligt som muligt i transfervinduet være færdig, men det er jo sjældent, at det går sådan. Og det er jo både fordi, der kan komme spillere ind, men der kan sågar også komme spillere ud. Og det er ikke altid, man er herre over det, og specielt ikke i de her tilfælde, hvor nogle af spillerne har klausuler i deres kontrakter og frikøbsklausuler. Når der så kommer en klub og indløser den, så er det jo lige pludselig en ny situation. Så det er sådan en løbende proces, men det er også en rigtig, rigtig spændende proces at være en del af. Jeg forestiller mig, at der sidder mange derude og tænker, hvordan finder man de her spillere, og hvordan sikrer man sig, at de passer bedst ind på holdet? Rasmus, hvordan gør man det? Ja, men altså, der tror jeg egentlig, at sportscheferne er meget ens, eller jeg tror, jeg har i hvert fald en fornemmelse af, at mig og Jesper gør det lidt på samme måde, at vi ser en hel del fodbold. Man har altid en liste klar, når man går ind i så et transfervindue her med spillere, som man har set det løbende år, og som man gerne vil have tilknyttet sin klub.
Og man kan sige, at vores liste ændrede sig faktisk ikke rigtigt fra, at det hed 1. division til 2. division, fordi mange af de spillere, vi har hentet ind, var egentlig også på listen, om så det hed 1. division. Fordi vi synes, det er dygtige spillere, vi har hentet ind. Og det er også nogen, som godt har kunne begå sig i 1. division. Det er der ikke nogen tvivl om. Men altså, man sikrer sig jo aldrig helt 100%, og vi har alle sammen hentet spillere ind. Det tror jeg også Jesper har prøvet, hvor man tænker, at det her det skal nok blive godt. Og så bliver det ikke helt så godt, som man havde en forventning om. Og det kan skyldes mange ting. Altså, det kan jo skyldes skader, det kan skyldes, at de ikke lige passer 100% ind i klubben, og træner måske ikke giver dem den chance, som man havde forventet. Men en ting, man som altid, eller som jeg altid gør, det er jo, at når man har set dem og kender deres fodboldmæssige kvaliteter mere eller mindre, så tager man en snak med dem, ligesom for at også høre deres, hvordan de er personlige, og hvordan de få et lille indblik i, hvordan de mentalt fungerer også, og så kan man sige, kan du gøre det på 3 samtaler? Nej, det kan jeg ikke, men det kan give mig et kvalificeret gæt på, at de vil kunne fungere fint i den rolle, som de nu har tiltænkt i SIK. Har du nogensinde prøvet at fravælge en spiller, lige netop på baggrund af, at du ikke synes, han havde den rigtige personlighed? Ja, det har jeg gjort, også flere gange. Men det har været, det har ikke været ud for én samtale, det har jo været fordi, at man har haft noget baggrundsviden om personen, og så har man tjekket den af selv ved at tage samtalen. Og hvis det så har vist sig, at det man har hørt, at man selv har den fornemmelse omkring det, så vælger man ham fra. Nogle gange vælger man ham også til. Så det har jeg prøvet flere gange. Jeg går ud fra, at listen over potentielle spillere må være anelang, når man sidder i jeres roller. Jesper, har du nogensinde lavet en aftale med en spiller udelukkende ved at se noget video, eller have tillid til en agent? Aldrig. Det kommer vi heller aldrig til. Altså, jeg vil faktisk sige, at det går mere den anden vej, hvor at vi bliver mere og mere seriøse omkring de her personlige samtaler og den her endelige snak, inden aftalerne falder på plads. Altså, video, det er et rigtig godt værktøj, men det kan ikke gøre det alene. Altså, specielt hvis man går meget op i at skabe en rigtig god kultur, jamen, så kræver det, at vi har en rigtig godt indblik i, hvad det er for en spiller, vi sidder overfor, og vi kommer til at arbejde med i hverdagen. Så vi kommer aldrig til at hente en spiller på baggrund af kun videomateriale, men det er en del af det. Okay. Vi har jo fået noget tilgang i SIK-truppen, og der vil jeg egentlig gerne inkludere jer begge to, bare lige for at lave en hurtig gennemgang af de nye SIK-spillere. Den første, vi har på listen, det er Christoffer Magl Pedersen. Og hvad er det for en spiller? Ja, det er jo lige for, at Jesper kender ham bedre, end jeg gør. Men Christoffer, jeg kan godt starte, okay. Så kan Jesper jo rette mig, hvis det er... Ja. Christoffer er jo en spiller, som har jo været i trygge rammer i mange år i Viborg, og som har været en profil på deres Danmarkshold igennem en sæson eller to. En dygtig offensiv spiller, som nok trænger til at komme i lidt nogle andre rammer og blive revet ud af de her trygge rammer, og så skal han forsøge at begå sig på lidt højere niveau. Han er en utroligt dygtig teknisk spiller. Og har sin helt klare spidskompetencer i det tekniske spil. Han mangler en lille smule fysik endnu, men det er vi sikre på, at vi nok skal få bygget på ham. Og så får han rigtig meget gavn af at få kampe i anden division, netop på grund af, at fysikken måske er lidt hårdere, end den er i Danmarksserien. Hvorfor kunne han ikke bruges i VFF? Det kunne han også godt, og vi havde også gerne set, at han havde fortsat i Viborg FF. Men det er sådan, med nogle af de her unge spillere, der ikke lige står først for spilletid på klubbens første hold, jamen nogle gange så ser de sig selv komme ud og prøve kræfter andre steder, og der er Skive et rigtig godt alternativ, men vi havde gerne set ham blive i Viborg. Mm. Og vi springer videre til den næste, Malte Dahl Overgaard, som er hentet i Kjellerup. Hvad er han for en spiller? Jamen Malte, han er en midtbanespiller, som dækker faktisk både 6'eren og 8'eren og 10'eren. Løbestærk spiller, har en god motor og fighter om hver bold. Men også har et godt blik for spillet, det så vi jo mod Sydvest, hvor han ligger op til Jeppe Mogensens 2-1-mål. Malte har været lidt igennem en også spiller ungdomsfodbold i Viborg i øvrigt. Og så kommer på kontrakt i AGF og får egentlig nogle kampe for deres første hold, da de spiller i første division. For ikke fornyet kontrakten og kommer til Kjellerup og har været derude og været en profil for dem det seneste års tid. Og vi tror på, at vi kan bygge ham endnu bedre op, så han også kan tage skridtet videre. Mm.
Tilsvarende har vi Sebastian Denius fra Kalder. Også tidligere Viborg. Også tidligere Viborg. Ja, men vi har dem. Ja, men Sebastian er jo, som Jesper siger, har været i Viborg, men oprindelig Kjellerup-dreng, og også taget tilbage til Kjellerup og spillet her de seneste to år, tror jeg det er. Sebastian er det, jeg vil sige, er en, det kan Jesper også prøve at supplere lidt, for han kender ham også, men han er det, man kalder en late bloomer i hvert fald, fordi han er nået en alder af 23, og det er faktisk først det seneste års tid, at han sådan for alvor er trådt i karakter i divisionerne i Danmark, og han er en lynhurtig spiller, er utrolig hurtig på fødderne, stærk en mod en, og udfordrer rigtig meget, og så er han begyndt at score mål også. Og både ham og Malte er jo nogen, som Thomas Rold kender rigtig godt, og som han også har peget på i den her proces, men de har begge to været på vores liste også i SIK, inden Thomas kommer. Så ja. Med Sebastian Denius i mente, hvordan ser du hans potentiale? Jamen, jeg synes jo, det er faktisk et ret godt vindue, de har lavet at skive, fordi jeg synes, det er nogle spillere, som der passer spot on i forhold til den måde, jeg ved, Skive gerne vil spille fodbold på. Så det er godt set, og at jeg så har lidt kendskab til dem, hvad de har været i Viborg, jamen det bevidner bare om, at de har ramt rigtigt, synes jeg. Når det så er sagt, så er det op til bevis, fordi de unge drenge her, selvom de har gjort det godt der, hvor de kommer fra, så er det også et step op for mange af dem at komme til Skive. Det er rigtig spændt på at se, hvordan de kommer til at løse den opgave. Potentialet er stort, og det er det for alle deres tilgange af spillere her i Skive. Så det er godt set. Det er en god start. En af dem, der gjorde sig ekstra bemærket, i hvert fald når vi sådan snakker volumen af navn, det er Mads Schäfer Bak. Han er kommet til efter at have været en tur i Brabrand. Hvordan ser du ham og hans rolle på holdet, så at sige? Altså, Mads' rolle er jo væsentligt anderledes end de tre første, vi har nævnt her, fordi Mads er jo en bundrutineret spiller, som har prøvet lige fra Superliga og så nu ned til anden division. Men han er jo, han skal jo ind og være en leder på vores hold, og det har han allerede bevist, at han er. En utrolig dygtig boldspiller, samtidig med, at han har et stort løbepensum, på trods af, at han er en af de ældre spillere i truppen, men han er trods alt kun 29. Men det er en af dem, som ligesom, man kan sige, skal tage os over målstregen. Altså, fordi en ting er, at de andre er rigtig dygtige spillere, men de er også unge spillere, og det er måske ikke dem, som skal trække det op over den sidste bakketop. Det er spillere som Mads, og det er derfor, han er hentet ind. Jeg går ud fra, at tilsvarende må gøre sig gældende med den næste spiller, nemlig Mikkel Jespersen. Han kommer jo direkte fra jer af. Hvad er han for en type spiller, og hvorfor en funktion kommer han til at udgøre på skiveholdet? Jamen altså, Mikkel, han bliver ikke bare en profil for Skive, han bliver også en profil i rækken. Altså, han er rigtig, rigtig dygtig. Mikkel var hæmmet lidt af, at han var skadet i foråret i Viborg, for ellers havde han også været en profil for os der. Så han er en klassespiller, det er der ikke nogen tvivl om. Igen, en af de spillere, der er gået, var det på grund af skader, eller hvad var det, der gjorde, at igen, I ikke selv der? Jamen, det var det. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Altså, Mikkel, havde han været i fuld vigør hele sidste sæson, jamen, så havde han været en profil for Viborg, og så havde han givetvis også fortsat. Men han havde et forsømt forår i forhold til skader, og det har gjort, at vi ikke forlængede samarbejdet, kan man sige. Jeg ønsker Mikkel alt det bedste, og jeg kan bare sige, at de har fået en klassespiller. Holder de ham fit for fight, så bliver han profil hele rækken. En spiller, der mere eller mindre gik direkte fra Superligaen til anden division, det er Markus Brobjerg. Hvordan lavede du det der? Ja, der skal lige siges, at grunden til, at Markus går fra Superligaen og så til anden division, er jo, at Horsens første målmand, Jesse Jorden, blev skadet, og derfor får Markus chancen. Han har givetvis fortjent den, og det beviste han jo også i de Superliga-kampe, han fik, at han fortjente at få chancen. Men ja, det er faktisk en af de spillere, som jeg er rigtig glad for, at vi har fået ind. Fordi for det første mistede vi... Altså, vi har haft stor udskiftning på vores målmandsposition de sidste år eller to. Så nu er det rart med en ung fyr, som har fremtiden foran sig, og som vi tør satse på også, på trods af, at han lige er blevet 20 år. Men Markus er allerede en rigtig moden målmand i forhold til hans alder, og det har han bevist i Horsens, og egentlig også bevist det her hos os til at starte med. Jakob Vetter,
er også en af navnene, vi har godt nok været mange igennem allerede. Men Jakob Vetter er kommet, og han starter ud med at score debutmål og det hele, så selvtilliden må jo være enorm. Jakob Vetter, hvad er han for en spiller? Han er en hårdt arbejdende forsvarsspiller, som der både kan spille stopper og spille back. Han leverer altid varen. Altså, du kan regne 100% med en dedikeret indsats fra hans side af. Og nu kan jeg se, at han så også er begyndt at lave mål her i Skive. Ikke? Altså, han er en spændende spiller. Der er ikke nogen tvivl om, at ham kommer de ikke galt i byen med. Og igen, han har en god uddannelse bag sig i Viborg. Så kan man diskutere, om det er et step op eller ned, det han har taget her. Han er en dygtig spiller, Jakob, og ham får I meget glæde af heroppe. Ingen tvivl om det. Den sidste, der er hentet ind, det er Mathias Bonde. Og han er jo en spiller, der har et noget prominent CV. Det til trods, at han er en forholdsvis ung fyr. Hvad kan vi forvente os af sådan en som Mathias Bonde? Jamen altså, Mathias er jo, jeg tror ikke, der er ret mange i fodbold Danmark, som ikke har kendt ham igennem årene. Alle har jo kunne se, at han var et stort talent fra, da han brød igennem i AGF som 16-årig og blev topscorer i U17-ligaen for AGF. Og så blev han ret hurtigt derefter solgt til PSV Eindhoven som 16-årig. Har et par år der og kommer hjem til FC København og videre til OB og nu ender hos os. Men Mathias er en spiller, som skal have tid og som skal... Som mangler en lille smule disciplin i sit spil. Det vil sige, at han er ikke sådan en udisciplineret fyr, men han vil gerne med i alt på hele banen, og det skal han lære, at der er forskellige roller på et hold, og man ikke nødvendigvis skal score mål eller forsvare hele tiden over hele banen. Men ellers er han jo en super, super spiller, og man kan jo se hans store talent hver eneste gang, vi træner. Så jeg forventer mig rigtig meget af ham, og jeg har en forventning om, at det er en af de spillere, som Skive har haft ry for at hente til klubben og udvikle lidt ekstra på, og så sende ham videre. Det tror jeg virkelig, den er ret oplagt med Mathias, synes jeg. Nu var du lidt inde på det tidligere, Jesper. Analysen over Skives transfervindue her. Hvordan tror du, at det her det kommer til at udarte sig i en sammenhæng, hvis du sådan lige skulle kigge ind i glaskuglen? Jeg synes, det ser rigtig spændende ud, og det er ikke noget, jeg siger, fordi at, jeg synes, Skive er en dejlig klub. Jeg synes, de har gjort et rigtig godt transfervindue, fordi de har ramt sporten i forhold til, hvad det er for en måde, der skal spille fodbold på i klubben. Det er nogle sultne, agerige unge mennesker, de har fået ind, som der samtidig har et højt niveau. Så med mindre, at der sker alverdens ting, jamen, så får de en rigtig spændende sæson. Og jeg ved godt, det er også en svær række at spille i anden division, men forudsætningerne for at få en god sæson, de er i hvert fald til stede. Det må vi lade være det sidste ord. Det synes jeg er en god måde at lukke af på. Men tusind tak, fordi I lod vejen forbi. Det var så lidt. De overvejelser, vi gør os i forbindelse med samarbejdet med SIK, det har forandret sig over de sidste 7,5 år. For 7,5 år siden blev vi hovedsponsor for SIK, da den tidligere hovedsponsor trådte tilbage. Jamen, vi synes, det er en fantastisk platform for at møde vores kunder i dagligdagen, i fritiden, og vi møder selvfølgelig også mange nye kunder. Derudover så vil vi gerne bakke op om de bestræbelser, der bliver gjort i Skive for at tiltrække nye tilflyttere til kommunen, og der er det vigtigt med et godt fritidsliv. Den måde, vi aktiverer vores sponsorat på, det er, at vi har mange medarbejdere, der rigtig gerne vil komme ned på stadion og møde deres kunder og nye kunder. Og så inviterer vi også erhvervsdrivende med til fodbold, fordi selvom der er rigtig mange medlemmer af erhvervsklubben, så er det ikke dem alle sammen, der er sponsorer i SIK, og det vil vi selvfølgelig gerne bakke op om og få dem på stadion. Måske også få hjælpe SIK med at få nogle nye sponsorer derind.
ECK hjælper os med at få brandet Spar Nord ved at bakke op om alle de aktiviteter, vi rigtig gerne vil lave over for deres medlemmer på stadion. Altså, vi har mange hjemmekampe, hvor vi laver nogle konkurrencer i erhvervsklubben, hvor vi får nogle leads til at kan kontakte potentielle kunder efterfølgende. De stiller sig til rådighed i hvad hedder det, amatørklubben, ved at vi kan komme ind og få forældre i tale. Så det er vi rigtig glade for, den opbakning. Den rejse, vi har været med i sammen med ECK igennem de sidste 7,5 år, den har været mangfoldig. Der har været rigtig mange positive oplevelser. Vi har udvidet vores netværk. Vores kunder har fået udvidet deres netværk ved at møde ligesindede til fodbold. Vi har været på ture med ECK til landskamp i parken. Vi har været på et par udlandsture. Så jeg synes simpelthen, det har været en fantastisk rejse. Og den er jo ikke slut endnu. Vi fortsætter med at bakke ECK op. Den klub, jeg oplever her og nu, og den rejse, klubben har været igennem de sidste år, altså jeg oplever klubben meget mere professionel som sponsor. Altså de ting, de laver i klubben, er professionelt grebet an. Jeg synes, det er spændende at se, hvordan overledes de får en ny trup til at fungere. Altså uanset om det hedder 2. division eller 1. division, så synes jeg, det er spændende at se, hvordan de arbejder med de unge mennesker og får dem til at spille som en enhed og præstere ud på banen. Så det forventer vi os meget af, også her i efteråret. Jamen man kan sige, at de tiltag, som klubben gør i dag, der er kommet mange nye tiltag i forbindelse med den nye sæson, fanzone med videre. Og jeg synes, det er spændende. Jeg synes, det er spændende, at klubben forsøger at aktiverer byens borgere på forskellige måder, og et succeskriterie kan selvfølgelig være, at tingene de blomster fra dag i dag. Det er nok lidt usandsynligt. Man skal have tålmodigheden, for jeg er sikker på, at så skal det nok komme og være med til at give et stærkere ECK. Fra juni måned fik Skive IK en ny cheftræner, og det er gået rimelig fint her i første omgang. Det blev nemlig til en 3-1-sejr i første kamp mod FC Sydvest. Og velkommen til, Thomas. Hvordan havde du det efter lørdagens kamp? Jamen, jeg var glad, og jeg var lettet. Sådan en premierkamp, det er altid noget særligt, og der er lidt flere nerver på. Og specielt fordi for mig, da det var en helt ny situation for mig, og et helt nyt hold. Og jeg synes også, man kunne se lidt på spillerne, at der måske også var lidt nerver på der. Men vi kom heldigvis sejrigt ud af kampen, og fik de 3 point, som vi havde håbet på, og som vi egentlig også havde forventet. Og vi har jo været ude og spørge fansene, om de havde nogle spørgsmål til dig, nu her, efter du er startet op. Og der er mentalten kommet noget i vores inbox, så det er vi glade for. Skal vi ikke bare hoppe ud i det? Jo. Vi starter med Jungle85, det må være en Instagram-bruger, går vi ud fra. Og han skriver, SIK har i nyere tid været i kvartfinalen 3 gange og flere gange i 4. runde. Fans i Skive ved, at vi trods klubbens størrelse har en stolt pokaltradition. Oprykning er målet, men hvor stor en prioritet er pokalturneringen? Jamen, det er sjovt, du lige spørger om det, eller sjovt spørgsmål, han stiller, fordi vi har lige snakket om det i dag. Vi har jo en kamp på onsdag mod Ringkøbing, og det er vigtigt for mig, at vi også kommer langt i den turnering. Et, fordi vi så har en masse kampe, hvor vi kan få spillerne i kamp. Og to, fordi at man ved jo, på et tidspunkt så venter der en modstander fra et højere lag, og måske en Superliga-hold, som kan trække mange tilskuere på stadion. Vi havde nogle kampe af dem i Kjellerup, og det er en kæmpe oplevelse for drengene. Så pokalturneringen den er rigtig høj prioritet, og det vil man også kunne se på det hold, vi stiller med på onsdag mod Ringkøbing. Nogen vil jo kunne forledes til at spørge, om sådan en prioritering måske ikke kunne have indflydelse på oprykningen, at man måske bruger nogle unødige kræfter. Jeg tænker ikke, at du er den forventning, at vi står med pokalen i sidste ende, men er det noget, der spiller ind i dine overvejelser? Nej, slet ikke nu. Overhovedet ikke. Altså, vi er lige startet op på turneringen, og vi har brug for så mange kampe som overhovedet muligt for at få spillet holdet så godt sammen som overhovedet muligt.
Så den pokalkamp, der kommer her på onsdag, den er kærkommen, og det er en glimrende mulighed for mig for at se måske nogle af de spillere, som ikke fik så meget spilletid i lørdags i aktion. Og som jeg lagde ud med at sige, så er det også vigtigt at få de her kampe for at få mulighed for at bruge alle spillerne i truppen. Og vi har en god, bred trup, så det er dejligt med de her pokalkampe. Okay. Jamen, jeg synes, det var et dækkende spørgsmål. Lad os hoppe videre til det næste. Det kunne godt ligne vores kære klubfotograf, der har været inde og stille spørgsmålet. Han hedder i hvert fald Jan Sand Foto. Og spørgsmålet lyder, kan vi se, som set i den seneste træningskamp, forvente flere forsøg på mål fra distancen? Ja, det håber jeg da, fordi vi har godt nok nogle spillere, som kan spare godt til kuglen. Så der er ikke nogen restriktioner eller noget som helst omkring, at det må de ikke. Altså, jeg ser det heller ikke gerne, at de hammer på kassen udefra. Men det igen, det er hvordan spillet forløber, og hvordan kampen forløber, om de får muligheden for det. Men det står dem da frit for at prøve sig ad, og de skal ikke høre et ondt ord fra mig, hvis der sejler en ind en gang imellem. Seneste eksempel var jo allerede her i lørdags, hvor Bazin sætter det rigtig, rigtig flot ind til allersidst i kampen. Og Vetter også jo, for den sags. Og Vetter også, selvfølgelig, ja. Så lad os få nogle flere af dem. Ja, men jeg tænker, du har jo det her position-fodbold, som er rimelig rendyrket. Det er ikke sådan, at I har nogle specielle samtaler om, hvordan I skal komme til de her afslutninger? Det er jo en del af vores opspil, hvordan vi gerne vil komme frem til de chancer. Altså, det er jo det, fodbold handler om. Altså, man kan have bolden nok så meget, men hvis det ikke fører til noget, jamen, så er det jo lidt omsonst. Så min filosofi det er selvfølgelig at have bolden og være spilstyrende, men man skal ikke bare have bolden for at have bolden. Man skal have bolden for at komme frem til chancer. Mm. Og det er jo hvad der foregår op på den sidste tredjedel af banen. Og der er det lige så meget intuition hos spillerne og kreativiteten, som tæller. Mm. Fordi det er derop chancerne de skal skabes, og det er jo typisk en enkel aktion, som gør, at vi kommer frem til en chance. Så der lægger jeg meget op til, at spillerne de skal bruge deres kreativitet og deres intuition, og så på den måde komme frem til chancer. Vi har selvfølgelig nogle skabeloner, vi kan bruge, som vi kan falde tilbage på, men i sidste ende, så er det spil, der foregår op på sidste tredjedel, det er spillernes eget intuition, der afgør det. Udmærket. Et spørgsmål fra Marius Andreasen. Hvem minder du mest om af de trænere, som du selv har haft eller trænet under i din tid som fodboldspiller? Jamen, jeg kan ikke. Det er et godt spørgsmål, men jeg kan ikke pege en enkelt træner ud. Jeg synes, jeg har haft nogle rigtig, rigtig dygtige trænere igennem tiderne. Så jeg har taget lidt fra hver. Jeg har haft nogen, som var sindssygt dygtige taktisk, hvor jeg har lært en masse, men de var måske ikke så gode til mandskabspleje. Så har jeg haft nogen, der var sindssygt gode til mandskabspleje, men var måske ikke så gode taktisk. Mm. Så jeg kan ikke pege på, en enkelt træner, men jeg synes, jeg har taget lidt med fra de forskellige trænere, jeg har haft igennem tiderne. Så man kan sige, at Thomas Røll som cheftræner er det bedste for alle verdener? Nej, det må jo tiden jo vise. Ja. Men hver træner har jo deres måde at gøre det på, og min måde den ligger nok meget op ad den måde, som jeg er som person, og som jeg også selv var som spiller. Det handler om, at man skal skabe sin egen profil, og det havde de trænere, jeg havde jo også. Altså, og det er jo deres måde at køre tingene på, og det var den tro, de havde på, at det var den måde, det fungerede på. Mm. En Henning Sørensen spørger, hvilket hold vil du vurdere kan drille Skive i kampen om oprykning til første division? Jamen, jeg må indrømme, jeg har ikke det helt store kendskab til Østholdene. Øh,
har selvfølgelig spillet mod en del af dem sidste år, men de skifter meget ud derovre. Det er, klubberne de ligger inden for en meget, meget kort radio, så det er spillerne, de skifter på kryds og tværs. Så jeg vil hellere udtale mig om holdene herovre i vest. Der er klart, at Brabrand, i form af, at de også nedrykker, ligesom Skive er, det er jo en stor konkurrent. Vi har Jammerbugt, som også var helt med fremme i sidste sæson i oprykningsspil. Hvem har vi mere? Vi har Kolding, som også har store ambitioner dernede. Og jeg ved fra Østpuljen, at Middelfart, de også har store ambitioner om på et tidspunkt at rykke op i første division. Så der er mange om budet, og det bliver på ingen måde let. Og det tror jeg også egentlig, at kampen i lørdags den viste, at selv mod et hold, som vi på papiret jo skulle dominere, jamen de kunne godt skabe problemer for os. Mm. Så det kræver fuld koncentration i hver eneste kamp og hårdt arbejde. Men så tror jeg også på, at vi i sidste ende står på en af de to første pladser, som giver oprykning. Du nævner jo mange hold. Er det overraskende for dig, at der er så mange, der har budt ind på at spille mere om oprykning den her sæson? Nej, men altså sådan har det været i alle de sæsoner, jeg har spillet i anden division. Der er altid nogle hold, der melder ud, at vi har de ambitioner. Det er så ikke altid, at alle holdene har noget at have det i. Men tit og ofte, så er det faktisk de hold, man ser med fremme i sidste ende. Men vi må se, når grundspillet her det er færdigspillet, hvordan oprykningspuljen og nedrykningspuljen de ser ud, og så må vi tage den derfra. Mm. Vi hopper videre til næste spørgsmål. En Henning Midtgaard skriver, hvilke elementer vil du bringe ind i truppen til den kommende sæson, og har du nogle tiltag, du vil iværksætte internt på holdet? Jamen, jeg håber, man kan se lidt af det, jeg har prøvet at tilføre holdet i form af den måde, vi gerne vil spille på, nemlig offensiv og seværdig fodbold, og så forhåbentlig score en masse mål samtidig med, at vi får lukket af ned bagi. Men igen, noget af det, jeg tager med fra min tidligere træner, og nu den seneste, jeg havde, Jonas Dahl i Kjellerup, det er det sociale på et hold, altså sammenhold på hold, altså vigtigheden af det. Det selvom jeg har været mange år i gamet, så har jeg egentlig aldrig tænkt på, at det her med, at man står sammen som et hold, og at man også kan godt sammen uden for banen, hvor vigtigt det egentlig er. I min tid som fodboldspiller, der var det jo, for mig der var det mere et arbejde, og det var det også for de andre spillere, og sådan bliver det nok også jo højere niveau, man kommer op på, og jo flere penge, man tjener. Men med det niveau, vi er på nu, jamen så skal man på ingen måde negligere vigtigheden af sammenholdet. Altså fordi hvis man kan godt sammen ude for banen, jamen så er man også villig til at ofre noget mere for hinanden inde på banen. Det har jeg også sagt til spillerne, og det er der noget, jeg håber, de vil tage til sig. Og de første tegn i truppen, jamen det lover rigtig godt, fordi de virker til at komme rigtig godt ud af med hinanden. Mm. Og det synes jeg egentlig også godt, man kan se ind på banen. De arbejder hårdt for det, og de hjælper hinanden, og de støtter hinanden, og det er vigtigt at tage med videre frem. Så for at følge op på hans spørgsmål i den sidste her, har du iværksat nogle konkrete tiltag, hvorpå at man dyrker det sociale sådan lidt mere? Nej, men altså nu havde vi jo en tur, sådan en mini-træningslejr, hvor vi var sammen og spillede med noget minigolf og hyggede os om aftenen og sådan ting. Og det er jo sådan nogle tiltag, der skal til. Og så har jeg selvfølgelig også snakket med Ø, som jo er anfører, eller vikarierende anfører, når Dyring han er ude, om at han lige skal have fingeren på pulsen inde i truppen og mærke efter, hvad der sker, og så også sørge for at hive de nye med. Mm. Og jeg støtter helt klart op om, hvis de vil have en hyggeaften på et tidspunkt, eller vi skal tage en træning ud, hvor vi kan lave noget socialt sammen. Mm. Fordi jeg har virkelig fået øjnene op for, hvor vigtigt det er for os, at holdet det kan præstere optimalt.
Og vi er ved at nærme os slutminutterne, men jeg synes lige, vi skal have et spørgsmål mere med. Det er en Lasse Petersen 11 inde på Instagram, må vi også formode, der spørger, skal vi ikke have Dyring til at skyde noget mere selv? Jo, men det kræver lige, at han kommer på banen først. Jo. Det er jo det. Men hvor langt er han med det? Ja, altså det sidste melding, det er, at han er blevet scannet i sin MR-scannet i sin akillessene. Mm. Og der er vist noget væske inde i akillessenen i sådan en 6 cm lang stribe ned. Så han skal til en specialist i morgen, og så får han forhåbentlig en melding om, jamen, altså, hvad findes der af behandling, og hvad kan han selv gøre for at komme over det her. Altså, jeg har selv døjet meget med mine akillessener, og det er forfærdeligt. Mm. Så vi krydser fingre for, at der er en behandling, for det John han fejler. Og så håber vi, at han er hurtigt ovenpå, men det tager tid sådan noget. Altså, typisk med skader, så skal man næsten lægge dobbelt oven i den tid, man har været ude, før man er tilbage. Men vi må se, vi krydser fingre for, at der kommer en positiv tilbagemelding i morgen. Det gør vi i hvert fald, og vi krydser også fingre for, at I fortsætter de fantastiske takter, som I har ledt ud med her i første omgang. Mm. Tusind tak, fordi du lagde vejen forbi, Thomas. Velkommen. Og held og lykke. Tak for det.